Jeg er lige blevet færdig som specialpsykolog, så det er fantastisk efter godt 4 år at være blevet færdig. Uddannelsen giver jo en god psykopatologisk bredde, koblet på praksis og teori, hvor vi har nogle dygtige undervisere, der både har en forskningsvinkel og en praksisvinkel. Sideløbende med det er vi selv ude i forskellige områder i BAU-psykiatrien, grænseområdet, spædbørnspsykiatri og voksenpsykiatri. Og det gør jo, at vi får et udviklingsperspektiv fra barnet af helt spædet og op til voksenalderen. I vores region har vi til og med 20 år, så det gør jo også, at vi har de unge voksne med. Jeg har den bredde med mig i forhold til at kunne varetage opgaver, blandt andet konferenceledelse, hvor vi kan lave udredningsplaner og behandlingsplaner, hvor jeg kan godkende andre tværfaglige behandlers planer for udredning og behandling. Jeg kan være med til at skabe en psykopatologisk diagnostisk afklaring af, hvad der er på spil. Det vil sige, tryk på knappen i forhold til enten at sige, der er noget diagnostisk inden for BU-psykiatrien, eller der ikke er. Og det er anderledes i forhold til i dag, hvor jeg bringer tingene ind for en læge. Jeg skal afvente en tid, når det er muligt for lægen at træffe en beslutning. Og på den måde sænker det nogle gange vores mulighed for at kunne gennemgå vores patienter inden for en rimelig tid. Her på matriklen er det sådan, at vi varetager opgaverne på niveau med lægerne. Det vil sige, at vi har en defineret arbejdsopgave, hvor lægerne kan lede konferencen, og jeg kan lede konferencen. Så på den måde supplerer vi hinanden. Vi kan også lede konferencen sammen, og det bibringer jo også nogle andre perspektiver ind i vores konferencer, end de normalvis plejer at have, i og med at vi har en anden uddannelse. Vi har et andet udviklingsperspektiv end lægerne, hvor det er primært somatisk og medicinsk og psykopatologisk, hvor jeg tænker, at vi har en normal udvikling at binde op på. Vi har psykopatologien, og vi har et andet syn end lægerne. Og det synes jeg supplerer hinanden rigtig godt i forhold til at højne kvaliteten, i forhold til udredningen og behandlingsopgaverne. Der er nogle stier, der er trådt, og det tror jeg, det har gjort det lettere. Jeg tror, lægerne i vores afdeling har efterhånden fundet ud af, at vi er knap så farlige. Vi er ikke kommet for at tage opgaverne fra lægerne, vi er egentlig kommet for at hjælpe til. De spæde betragtninger, der var i forbindelse med, at uddannelsen blev udformet i tidernes morgen, var jo, om vi skulle ind og overtage lægernes opgaver. I praksis har det jo vist sig, at vi ikke overtager lægernes opgaver. Vi er med til at supplere hinanden. Vi er med til at bringe et andet perspektiv ind i forhold til konferencerne. Og jeg synes, fagligheden højnes til fordel for både patienter og pårørende. Og det synes jeg er et kæmpe kvalitetsløft i forhold til, hvordan det tidligere har været.